Hvad er det, der har været problemet, synes du? De fylder for meget i medier, og alle steder, der er bare politik i det hele. Det gider jeg ikke rigtig mere. Jeg håber bare, at alle dem, der er på SU og efterløn og pensionister, de kommer frem, og så får vi den rigtige regering den her gang. Du er altså Helle Thorning-fan, kan jeg høre. Det må man nok sige. Men nu står du jo her hos Dansk Folkeparti. Hvorfor gør du så det? Det er, fordi jeg venter på rødt. Så det er ikke, fordi dit politiske tilhørsforhold det afspejler det her, men var det god valgfisk alligevel? Nej, jeg har slet ikke smagt det. Jeg står og venter for rødt lys, og så passer det, hvad I kommer, så det var herligt. Okay, så sådan kan det også gå. Men i hvert fald, så glæder du dig til, at du skal ned og afgive din stemme. Ja, det gør jeg i hvert fald. Meget. Skal du bruge valgkampen her til at blive klogere, eller er du blevet afklaret? Nej, jeg er helt afklaret. Jeg gider ikke. Tak skal du have for det. Ja, sådan kan det altså gå. Nogen skal bruge valgkampen til at finde ud af, hvad der er op og ned i de fakta, der hele tiden bliver kastet gennem luften, eller måske er det fup noget af det. Og andre, de har altså besluttet sig for længe siden, som vi hørte en vælger her. Og alt imens, så står Kristian Thulesen Dahl her og prøver at overbevise et par unge kvinder om, at de skal sætte kryds ved DF, når valget det løber af stablen den 15. september.